Nogle gange så tænker man det her med, tingene kan ikke blive værre, end de er lige nu. Så som I kan se her, så mangler min bil i dag. Så den døde på motorvejen i går. Så det var kørt 110, og så sagde den bare... Så nu skal jeg finde en anden bil. Og så skal vi snakke lidt om, hvordan det går med det her retssag i den her video. Vi skal snakke lidt om, at Lolland Kommune gerne vil kondemnere en af mine ejendomme. Og så skal vi kigge lidt på kort i en af vores ejendomme. Så det er planen for den her video. Så ringer de fra Protox, og så siger de, Balle, fragtmand er der. Han har sat det udenfor. Det bliver vådt. Du skal over og redde det. Så siger jeg, det er vel i plastikdunke, er det ikke? Jo, siger jeg, så kan det vel ikke gå i stykker af lidt vand? Nej. Nå, okay, ja, men jeg skal nok skynde mig over og hente det. Så det vi har her, det er, at vi har bestilt noget ekstra akvagrund og noget forsegler i forhold til det her med Lollands Kommune og kondemnering. Så er det noget, man bruger til at forsegle skimmelsvamp med, så man bruger det ene produkt i boliger, og det andet, det bruger man så i f.eks. lofter og sådan noget. Men så det her, det er så lidt specielt i forhold til det, vi normalt bruger, fordi der er så UV-markør i det. Man kan også få det, hvor det er grønt, man kan også få det, hvor det er rødt, så bliver hele loftet bare grønt eller rødt, og det ser lidt mærkeligt ud. Så derfor så UV-markør bedre. Det vil sige, så kan man sprøjte alle de her områder, så bagefter så kan man tage sådan en UV-lampe og vise, at man har faktisk sprøjtet alle steder, og så kan man... tage skimmeltest, og så se, der ikke er skimmelsvamp mere. Men lad os få det væk herfra, så de her plastikdunke, de ikke lider overlast. Så har vi det ud af parken, så har vi det her. Så det ene, det er en forsegler, og så kan man se, at vi har fået sådan noget additiv til, så vi kan se det med UV. Den bruger man, når det ligesom er bolig, lidt mere skånsomt i forhold til beboere. Og akvagrund, det bruger man så mere i områder, hvor der ikke færdes mennesker. Så nogle gange så har man det her plan A, plan B. Skal der være to toiletter i et toilet, eller skal der være et toilet i et toilet? Skal toilettet være rent? Skal det være beskidt? Skal det være lækkert? Det er lidt forskelligt. Men herude i vores 5/6 udlejningsbolig, som vi har sat til salg, der har vi fået ordnet badeværelset. Vi har fået ordnet kloakken herude og ved at sætte fliser op her. Så det kan blive lækkert, også i forhold til plan A og plan B. Jamen, så er det jo ligesom... ser lidt uhyggeligt ud, det her. Så er det jo sådan lidt nogle gange sådan, at det er værre, end der bliver solgt. Men hvis nu ikke bliver solgt, hvad skal vi så gøre? Og så var det, vi tænkte, jamen, så sørger vi for at fikse det her inde. Så det bliver lidt mere lækkert, fordi så kan man jo være, at vi kan bruge det til noget fornuftigt til sommer. Så det her rum har vi også bygget her inde, og det synes jeg faktisk er ret fedt, også hvis man skulle have noget kontor eller sådan noget, så det er meget fedt. Meget fedt lyst rum med de her ovenlys vinduer, og så har vi fået lagt gulv, og vi er ved at få lagt det sidste gulv herinde. Så det ser sådan her ud nu, der er sjoven. Og så er vi ved at få lagt gulvet her, så bliver det et... Ja, det bliver noget federe at være herinde for nogle federe billeder. Husk at give videoen en like og subscribe til kanalen. Jeg hedder Palle, og det er Sharon. Skal vi lige hente en pakke fra Temu, det fantastiske kinesiske halløj. Så fik vi den charmerende pakke fra Temu. Det er sjovt, når man køber ting i Kina, så er det ligesom nogle gange, så skal man egentlig bare have en rustvogn til det og bare stoppe det, fordi det er bare DOA, dead on arrival. Så pakken her, så lad os se, hvad der er inde i. Så man tror nogle gange, det er billigt at købe ting på Temu, men så er det fordi, man så køber alt muligt andet, som man ikke skulle have haft. Ligesom sådan et skilt, hvor der står Chaos Coordinator. Ikke? Someone who solves problems you never knew existed in ways that will blow your mind. Så ligesom løser problemer, og så er der en pingvin. Nå. Men her der har vi så en masse af de her funkbowler. Og de skal jo så bruges sammen med det her ordning af det her hus. Bonusinfo. Det er produceret af Homefish. Så kan vi bruge de der Temu-dimser, jeg lige har fået til at ligesom tage temperaturen og fugten. Hvor fugtig er sagen med det her med papirisolering. Og der kan man sige, i forhold til kondemneringen, så siger de, at der var muglugt
oppe sammen med papirslæng i ejendommen, der blev kondemneret. I forhold til det, så tænker jeg, at vi afventer bare, og så har jeg købt en masse arbejdshandsker, så vi kan tage nogle arbejdshandsker på og arbejde lidt på det projekt. I forhold til retssagen, så det er den 7., 8., 9. april, at der kommer til at ske ting og sager med det der forbudssag og videoer på internettet omkring papirslæng. Så det bliver spændende at følge og se, hvad der kommer til at ske med det. Som noget nyt, så har jeg fundet, at man kan få en sagkyndig erklæring. Så når Palle bare sidder alene i retten og snakker, så er der ikke nogen, der lytter til Palle. Men hvis Palle spørger en ven, så kan det være, at der er nogen, der lytter til Palles ven. Så det prøver vi den her gang. Og så der sker der ikke så meget indtil der. I forhold til kommunen og kondemnering, så er det jo så det næste, så må vi jo lave nogle videoer omkring det. Det er jo altid spændende. Indtil videre har jeg jo kun hjulpet andre med at fjerne kondemneringen. Altså, jeg har aldrig prøvet selv at få et hus kondemneret. Jeg vidste faktisk ikke, at man kondemnerede hus på baggrund af, at der manglede for eksempel en pære i et lampeudtag. Det er åbenbart berøringsfare, sundhedsfare. Det, der så lidt er interessant her, det var jo, at da man sendte det her til mig, så havde jeg ikke rigtig tid til at kigge på det, så jeg sendte det bare videre til mit forsikringsselskab, fordi at det her med skimmelsvamp og sådan noget, det var noget i forbindelse med, der var sådan et tredobbelt skybrud ned på Lolland i august, og forsikringsselskabet var ved at udbedre det der skimmelsvamp, så det ville jeg egentlig ikke blande mig i. Og så brokker de så om noget med det her med elfrisen, det der med manglende pære og sådan noget, så tænker jeg, så sender vi det bare til ejerskifteforsikringen, så må de tage sig af det og sige, jamen konstruktionen er forkert, så siger okay, men så må vi jo sende det til ejerskifteforsikringen. Så jeg sendte det hele til ejerskifteforsikringen, og så inden ejerskifteforsikringen egentlig kunne rigtig nå at besigtige ejendommen og vende tilbage, så havde de kondemneret ejendommen, så fedt. Men så må vi jo tage den derfra, så se hvad der sker der, om vi kan få fjernet den der kondemnering. Så det er en lille statusopdatering herfra. Hvad tænker I? Skriv det i kommentarerne nede. Tak fordi I så med. Ha' en rigtig dejlig dag.